Hej så folkens, og velkommen til en video, hvor vi spiller inde på noget Old Stream Farm, sammen med Nilla. Vi skal til at spille herinde, eller vi har spillet herinde meget, men vi skal lave en let's play herinde, tænker vi. Så, ja. Niels, jeg har høstet... Hvad satan? Jeg har høstet mark 1 med... Hvor majs. Hvor mange er vi selv? Jeg kan lige kigge. Markus, mark 4. Ja. Skal vi have høstet? Kører du der ud med mig, tærskeren? Så kommer jeg med en vogn. Hvad? Flere marker. Nej. Vidste du godt, at det er blevet udvidet? Ja, det er udvidet. Men markerne virker ikke. Det virker. Nej, det er bare græs. Nå jo, nu kan jeg faktisk godt huske, hvad jeg var i gang med. Jeg var faktisk i gang med at pløje et sted. Eller hav, skulle jeg faktisk. Limpenblå. Hvad? Træk den. Nå, den der. Det er den der lille 6 meters. Jeg kan komme igennem der. Bare, altså der hvor, her hvor jeg kører. Nej. Så skal du tage imellem siloerne. Det var her, hvor jeg ville pløje den her op. Den her mark. Lol, der er så hvide et sted. Eller barley, eller hvad fuck der. Skal jeg egentlig ikke sælge den der beating? Eller beating? Okay. Så går jeg i gang med at havre med New Holland. Eller er det ikke bedst med din? Har den ikke flest heste? Hvad? Det er bare lyst, så vidt jeg husker. Og hvor? Okay, hvor er havnen henne? Ellers... Kan den her egentlig få tvillingehjul? Du skal lige kigge. Din gaze. Udsætter op, når du er white toss. Nej, det kan den ikke. Den kan ikke engang få reaction rules. Ja, men den kan kun få sprøjtedæk, normalt dæk eller white tires. Hvad? 83.000. Niels, jeg vil gerne vide, hvor vores hav er. Har du smidt den på en eller anden mark, eller hvad? Jeg kigger lige. Nej, det er sgu da, fordi den står derhenne. Nå, det er fordi, jeg smidt den på mark 1. Det havde jeg sgu da helt glemt. Den skal jeg lige have færdig. Det er fordi, jeg skal lige have færdig på mark 1. Hvad? Ah, hvad? Til pres? Ja. Hvad fanden, Niels? Det der, det hørte jeg godt. Ja, det der er du dyttet lige. Seriøst? Er du da sikker? Nej, 20 minutter.
folken, så skal I lave påskeferien. Hvad, Niels? Jeg kører havre på markedet. Med din lorte case. Ej, det er ikke lort. Case. Hvad? Hvorfor jeg tog Klaas 300 med? Nej, fik du den med? Ja. Så vil jeg skulle sælge 400. Og købe den i stedet for. Hvad 87.000, så har vi sgu råd til den, tror jeg. Men hvor mange heste har den? 90 kun. Den kan godt købe korn, sådan lige. Vi kan sagtens også så godt så med den der såmaskine. Så? Ja, den kan sagtens så med mig såmaskine. Nå, ja, men så vil jeg nok hellere have 630'eren. Eller 650'eren, mener jeg. Den koster 177. Og med 175, eller vi kan købe en Find 700 med 240 heste til 191. Men det har vi ikke grund til det. Nej, men det kan vi hurtigt få. I mangler der kun 100.000. Det kan vi da hurtigt få sparet sammen. Og hvis I spørger, hvilket ret jeg har, så har jeg et G29. Og hvad med dig, Niels? Og jeg har et Logitech Extreme 3D Pro joystick. Og Niels har vist ikke noget joystick. Hvad? Nej, jeg har min gearstang. Har du? Der var faktisk tilbud på gearstang her. Det er ikke lang tid med ret til. Var det G27? Nej, det var G29. G29? Mhm, men det var det samme som vi købte. Åh, så det er gearstang, der købte ekstra til, fordi det følger jo ikke med. Nej, det vil jeg tror, det var ret lov, gearstang, der købte. Der er mange, der bruger sin gearstang til joystick. Jeg kan se, du er godt i gang derop. De er gode, de her sour cream. Hvad er den her pris, det er det? Hvad? Hvor mange pris har vi? Sidst jeg kiggede, var der 35. Ja, og jeg solgte den 25. Hvad? Jeg solgte den 25. Mm. Det er ikke bedre, så er det nogen penge. Ja, det kunne være, når vi har de der 45 grise, så skal vi sælge igen. Det skal vi have for. Hvad? Det skal vi have for. For? Ja, det tjener man godt på. Og så bare den der klasse disco, den kan den der anden klasse med skole. Men skal vi så købe den der i Klaas 33 aktien? Ja, det den kan faktisk godt også så meget som ja. Men hvad får jeg for fjatten, hvis jeg sælger den? Der får jeg 9.083, og hvad koster den? Den koster 87. Det vil så gøre det. Og så sælger den lille vogn også, det kan vi jo egentlig også gøre. Lille vogn? Ja. Hvad er det? Branderen. Ja, men jeg skal også lige, hvad med grønner, hvad med får. Hvad? Hvad med vand? Nå nej, det her er vand. Ja. Skal vi så sælge fjerten og den lille vogn? Ja, sådan der. Okay.
99.000. Næsten. Uden nogen ting til. Ja, altså uden ting til. Ja. Med 90 heste, så er vi 12.000 tilbage. Hvad? Bare lige købe får, så. Skal jeg købe nogle får? Hvad koster de? Det ved jeg ikke. Er det billigt at hente dem? Hvad? Er det billigt at hente dem? Jo, jeg kigger lige, hvad de koster her. Og så kigger jeg, hvad de koster dernede ved handleren. Et får koster 4.200. Og hvad koster de nede ved forhandleren, eller hvad man siger? Hvor ligger det der vist? Trykker sådan der, så koster de 4.200. Nå ja, okay, det er så. Men så skal jeg have vogn hernede, så er det nok noget billigere, tror du ikke? Skal jeg så lige hente nogle får, når jeg har gjort det her? Og så kan jeg lige så godt lige tage nogle grise med ned. Jeg tager bare et fuldt læst, det er 9 grise, det går lige meget. Nej, men 9, så kommer vi stille ikke under 25. Det kunne godt være, at skulle tiden lidt op nu. Mm. Skal det? Okay, det der, det gør jeg med Arctrossen. Synes du ikke, jeg skal køre lidt i den? Jeg tager Arctrossen og sælger grise med. Og det. Nej, en flot traktor, hva'? Den er sådan lidt grim indeni, vil jeg nu sige. Det er ikke særlig pæn indeni. Nej. Men er det ikke en... Nå, vi skal lige sælge væk den også til... Nå ja. Hvad er vi skulle have kørt op med? Hvad? Det er hvad vi skulle have kørt med den opstilling. Mhm. Hvor er 75%? Ja, yeah, du kan jo bare tømme ned i vognen. Hvor har du egentlig sat dyrevognen? Nå, ja, den står lige heroppe. Den er egentlig ret fed med dyrevognen på. Den passer perfekt. Vi har heller ikke ret mange afbrudder. Hvad? Vi har heller ikke ret mange afbrudder. Nå, nej. Vi skal alt for, hvad vi kan. Okay, load. Altså et fuldt løft, så har vi 31 grise tilbage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det passer. Men hvordan skal vi få græs op, samlet op? Bare græs, ja. Fondskål. Eller så vi græsspil. Nå, vi kan lave græsspiller, ja. Men vi har bare nogle ordentlige pallemål. Jeg har godt prøvet at samle baller op sammen heroppe på den her mark. Ja. Ja, jeg synes ikke, vi har ordentligt billede.
Og så vi skal da lige huske rot og blink. Når stopper vi optagelsen? 5 minutter tilbage. Jeg kører lige ned og sælger grisene, altså. Vi kører lige ind over ham her, Smark. Jeg tror, jeg ikke gør så meget. Han har nemlig ikke sået den. Så må vi se, om vi kan bakke op og sælge nogle grise. Hvad? 2 marker mere? Nu skal jeg lige se. 1, 2, 3, 4, 5. Vi har altså også mark 16 og 17. Vi har mark 4, 1, 15, 16 og 17. Men kan vi godt komme derovre? Det ved jeg sgu ikke. Confirm. Så fik vi lige 10.000 for grise. Og så nogle får. Hvad koster et helt læs? Det koster 40.000, det skal vi da ikke. Okay, vi skal ned på 20.000. Jeg kan have 5 får med. Så er jeg 3.000 tilbage. Nu mangler jeg kun næsten det der, du ved godt, det der, der er længst dernede mod. Det kan også være, vi skal have sådan indsamler til, så vi ikke kan køre så mange gange med fællepladsen. Kunne det ikke være dejligt? Jo. Men hvad skal vi tjene penge på lige nu for at få råd til noget græsudstyr? Vi har jo den der... Hey, vent, vi har Bank of Hainstedt med. Ja, men har vi lånt alle vores penge? Nej. Eller, så nu har jeg 58.000. Og så hvad hedder det nu, tænker på købet mark, eller den der disco-ting. Eller også den der... RFT Rotary Cutter. Men det var ikke den, der var sindssygt irriterende at køre med. Rotary Cutter. Ja, det var, var det ikke den? Jo, den var mega irriterende. Ja, så bare køb den der. Det er Clash Disco'en også, brødre. Vi har meget med nyere. Men stadig, vi kan jo sagtens bruge den som frontklipper. Det ved jeg ikke, det er virkelig. Fordi en normal frontklipper koster... Ikke for noget, men nu spørger lige, hvorfor køber vi ikke bare et helt normalt skårelæggersæt? Novacat. Skal vi... det er ikke billigere, men vi har råd til det. Ja, Nova. Skal vi gøre det? Ja, så skal vi måske købe den der... Bare afklipperen, og så bare... Så bare rotary cutter. Jamen, vi har råd, så er vi 2.000 tilbage. Ja, okay, nu har vi nogle kat skovlægger sit. Ja, det er bedre, det ved vi. Ja, det er lidt bedre. Nu
så skal vi lige have nogle penge. Men vi kan jo også sagtens lege nogle penge med Bank of Hansted. Skal vi ikke lige betale først dem tilbage? Hvorfor? Vi behøver jo ikke at betale tilbage. Hvem har sagt, vi skulle det? Det er nok lidt mere realistisk. Det er der så ingen, der gør. Men folkens, det er tid til, at vi siger goodbye.